Sød lille sang, ikke? Ja. Den vender vi tilbage til. Det skal jo ikke forvirre jer, at vi er to præster på i dag. Jeg hedder Peter, og jeg er også præst her i Strandkirken. Nogle mennesker, de elsker at lave lister, og jeg er selv en af dem. Lister over, hvad man skal købe, hvad man skal nå på sit arbejde og mange andre ting. Og her i tiden op til jul, så kan vores hverdag være fyldt med lange lister, ønskelister, indkøbslister og tusind andre ting. De gør livet lettere for de fleste af os. De kan give os overblik og en følelse af kontrol. Og jeg hørte en dag en psykolog fortælle om fordelene ved at lave lister. Blandt andet bedre fokus, mindre angst og større kreativitet. Så det er bare om at komme i gang med at skrive lister. Julemanden, han er hyggelig, synes jeg. Vi har lige hørt sangen Santa Claus is Coming to Town. Og det er jo en glad og en positiv sang, sunget af børn og med søde illustrationer til. Julemanden, han er hyggelig med et langt, stort skæg, en rund, glad mave, og så en sæk med gaver i den ene hånd, og nogle gange en cola i den anden. Men bortset fra colaen måske, så er han billedet på en rigtig hyggelig bedstefar. Og så er han desuden en mester i at lave lister. For eksempel hørte vi i sangen, "He's making a list and checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice." Han laver en liste, og så dobbelttjekker han den. Han skal nok finde ud af, hvem der har været slem, og hvem der har været sød. Og hvis der er nogen der er os, der synes, at vi har lange lister at holde styr på her op til jul, så er de ingenting i forhold til de lister, julemanden han laver. Prøv at tænke over det en gang. Han laver en liste over hvert eneste menneske, eller i hvert fald hvert eneste barn, der holder jul, og man regner med, at det er måske 1 milliard. Hver eneste lille handling, hver sød bemærkning og hver eneste lille hvide løgn, alt kommer på julemandens liste. Der er en, der vil sige noget hernede. Du kan spørge bagefter, hvis det er okay. Så tjekker julemanden listen ikke bare 1 gang, men 2 gange. Så julemanden, han må være listernes mester. Jeg har altid tænkt, at Santa Claus is Coming to Town er en hyggelig sang, indtil at jeg sådan læste teksten. For i virkeligheden er det jo ikke sådan specielt rart at tænke på, at julemanden fører en liste over alt, hvad vi har gjort. Og i virkeligheden så er han lidt af en stalker. Han ser dig, når du sover. Han ved, når du er vågen. Du kan ikke gemme dig. Og ham, du ikke kan gemme dig for, det er ham, der fører en liste over dit liv. Det er ham, der bestemmer, om du har gjort dig fortjent til at få en gave eller ej. For der er kun gaver til dem, der har været søde og flinke. Så altså, jeg kan godt forstå, at man opfordres til at se sig for, you better watch out. Og jeg kan også godt forstå, at man får lyst til at græde i hvert fald en lille smule ved tanken om, at det er den julemand, der kommer til byen. Men det hjælper ikke noget. You better not cry. Det nytter ingenting. Heller ikke at surmule. For Santa Claus, han kommer til byen, og han får ikke sådan med lidenhed. Han har en liste, og den holder han sig til. So be good, for goodness sake, hvis du altså vil have nogle gaver. Det er måske en lige lovlig, voldsom tolkning af en sød børnesang, tænker du måske. Og det er måske rigtigt nok. Så fred være med julemanden. Men på den anden side, en gammel mand med langt skæg, der ofte befinder sig oppe i skyerne,
der ved alt om os, om vi sover eller er vågne, og fører en liste over alt, hvad vi nogensinde har tænkt, sagt eller gjort, og som belønner dem af os, der lever op til hans krav. Det er jo ikke bare julemanden, vi har beskrevet. Det er rigtig mange menneskers syn på Gud. Gud, han sidder deroppe på en sky, han ser alt, og så skriver han det ned på lange lister. For os, den her Gud har gaver med til dem, der lever op til hans krav. Han kan belønne en landmand for eksempel med godt vejr på det rigtige tidspunkt, eller belønne et lands fromhed ved at vinde en krig for dem, eller belønne os med at finde et arbejde eller en kæreste, eller måske endda kurere os for en sygdom, eller give nyt og evigt liv efter det her liv, som er alt for kort nogle gange. Men altså kun for dem, der er gode nok og lever op til hans krav. Lad være med at bande for meget, eller beder rigeligt, eller køber hus forbi, eller tager på en pilgrimsrejse, eller elsker sin næste som sig selv, eller lever sundt, eller går ind for dyrevelfærd, eller undgår madspild, eller tusind andre ting, og lister, og krav, og pligter. Vi har tusindvis af små regler og krav og forventninger til os selv og andre. Så vær god for din egen skyld, for det kan godt være, at vi ikke tror på julemanden længere. Men de fleste af os tror på en eller anden form for Gud eller højere magt, som fører en nøje liste med vores liv. Og hvis vi vil belønnes, og hvis vi vil have det gode liv, så er det i virkeligheden op til os at leve op til de krav. Men hvad gør jeg så med de ting i mit liv, jeg ikke er så stolt af? De kommer jo også med på listen. Og hvad gør jeg, når jeg ikke kan leve op til kravene? Hvad gør jeg, når jeg ikke kan nå alt det, som jeg ved, jeg burde? Når jeg ikke kan leve op til Guds krav eller menneskers krav? Ja, den Gud, vi kan tro på, ham med de lange lister, han kan ende med at knuse os, brænde os ud. For den liste, han fører, den er ubarmhjertig, og han hjælper ikke rigtigt. Så den gode nyhed er, at vi i julen fejrer besøget af en Gud, der er langt bedre end de julemandsguder, vi har opfundet. Han er ikke fuld af lister, han er fuld af barmhjertighed. Når julemanden kommer, følger der en advarsel med. You better watch out. Men da Jesus kom, da han blev født, så var det med et helt andet budskab. En gruppe hyrder sad ude på marken og passede på deres får, og så ser de en engel foran sig, og englen siger, vær ikke bange, frygt ikke. Hvorfor? Jo, for jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Ikke en stokker, ikke en liste med jer, ikke en, der kommer med alle reglerne, ikke en Gud, der vil veje dine gode og dårlige sider op mod hinanden, og så beslutte sig for, om du er værd at belønne. Nej, i dag er der født jer en frelser. Og det gør Jesus helt anderledes end julemanden. Det gør ham helt anderledes end alle de guder, vi selv har opfundet. For Jesus, han er en frelser. Og hvad vil det sige? Jo, det betyder, at Jesus blev født og levede her på jorden, for at leve det liv, vi burde have levet. For at leve alt det gode ud, som vi burde gøre, men som vi alligevel ikke altid magter. Han kom for at gøre det, opfylde det til punkt og prikke. Han levede i vores sted. Og så kom han for at tage alt det på sig, som står på vores livs lister. Tag alt det i vores liv, som vi ikke er stolte af. Det, som vi egentlig helst vil glemme, eller som vi er flove over, men som vi bare ikke kan slette. Det var faktisk derfor, han døde. I stedet for os. Derfor kom han. Derfor fejrer vi jul, og derfor kalder englen ham en frelser. En, der befrier. En, der sætter fri fra den byrde, det er, ikke at kunne leve op til andres krav, eller bære på ting, man ikke kan tilgive sig selv for. Og derfor stod der sådan her i den tekst, som vi hørte lige før. Du, Gud, gør jublen stærk. Du gør glæden stor. For de glæder sig for dit ansigt, så man glæder sig over høsten, så man jubler, når man deler byttet. You better not cry. Nej, hvorfor skulle man også gøre det her op til jul? Jesu komme gør jublen stærk og glæden stor. Lige så stor, som når høsten er i hus, som når man deler byttet. Lige så stor, som når alt arbejdet, det er gjort.
Når høstarbejdet er færdigt og krigen er vundet, eller når det sidste punkt på listen er streget ud. Vi jubler, for det er Jesus, ikke os, der gør alting og gør alting godt, for han er en frelser. Så glædelig jul. Der er født os en frelser, og ham skal vi synge om lige nu.